Her har vi endnu en person fra Vejle Idræts Efterskoles julekalender. Ja, jeg hedder Camilla Madsen, og jeg er 21 år gammel, og jeg gik på årgangen 09-10 på håndboldlinjen. Når jeg nævner ordet Vejle Idræts Efterskole, hvad tænker du så? Så tænker jeg et år, hvor man kan træne sin sportsgren lige så meget, man nærmest har lyst til på eliteplan, og blive udfordret både på det sportslige, men også på det boglige, og så at det er samlet samme sted, det synes jeg er mega fedt. Nævn din bedste oplevelse fra VIS. Jeg synes, der er rigtig mange oplevelser fra VIS, og derfor har jeg måske også svært ved at sige én. Men hvis jeg skulle nævne én ting, jeg virkelig var glad for mit år, så var det helt klart mit beholdelse. Hvad ønsker du, at VIS kendetegnes for i fremtiden? Jeg ønsker, at det skal kendetegnes for et sted, hvor man virkelig kan gå 100% op i sin sportsgren. Hvis man virkelig vil det, så kan man også udvikle sig rigtig meget. Og så er det jo et sted, hvor det hele er samlet. Altså, man kan både gå op i et sportsliv, uden at det går ud over det boglige. Og det synes jeg jo er et mega plus. Hvad er dit personlige mål for 2015? Det er jo bare at blive ved med at udvikle mig som håndboldspiller. På alle parametre. Men så er det helt klart også at vinde endnu flere kampe med Horsens, end jeg gjorde den første halvdel af sæsonen.